Hej, det er Camilla Ette. Jeg vil her vise jer en anden form for aflukning. Den hedder engelsk aflukning. Og her der sætter man, har man så man har den maske her, som man så har haft allerede haft lukket af. Den sætter man tilbage over på venstre pind, hvorefter man så strikker 2 ret sammen. Og man sætter over, og så strikker man de 2 masker sammen. Og man sætter den over, og strikker 2 masker sammen. Og hvis vi kigger sådan meget tæt på, hvis vi ser den første aflukning, vi har herovre, så er den lidt løsere end en aflukning herovre. Så kigger på den række der, så popper de sådan lidt, det popper sådan lidt op. Og det gør den, fordi at masken her indunder, så løfter op, så er den faktisk drejet lidt. Det kan I se, hvis I prøver at eksperimentere lidt med det. Jeg lægger masken almindeligt, men herover, hvor jeg har brugt den engelske, der er den drejet, det gør, at den bliver lidt fastere. End den her.